Jeg hedder Lauke, og nogen kalder mig Blakke. Og jeg har klikmix sour med. Ja. Og jeg har skål med. Jeg hedder Freddy, og jeg har sådan en Oreos med. Dobbelt kage. Jeg hedder Willisen. Og jeg har sådan nogle dejlige peaches med. Og jeg synes, de smager godt. Og jeg kan ikke lade være med æg. Og jeg har M her med. Hej, jeg er Laura, jeg har Oreos med, og jeg bliver kaldt for fugtig. Jeg know, ikke fedt nok. Ja, hvad så er det, Henning? Jeg har labra Laura, som I kan se. De kommer bare i. Og jeg nu er det tid til at ryste den. Mix. Ja, Det er bare lækker det her. mix. Så skal vi lige se, hvordan... Hold kæft, det er så længe ud. Ej, der var kun Oreos. Ja, der er også slik. Prøv at se, hvis vi lige tager den grimme hånd her. Hvor har du sidst haft den der Flæske. Toilettet. Ja, det er bare fedt det her. Play.